Okay, velkommen til min lille kanal om pakker og andet post. I dag der skal vi snakke lidt om, hvordan man sender post uden frimærke. What? Can you really do that? Ja, det kan man faktisk godt. Og nu skal jeg fortælle dig, hvordan. Forestil dig, at du har skrevet et brev til en, du kender. Du går ned til postkassen, og pludselig opdager du, at du har glemt at komme frimærke på. Det kan godt være, at du ikke har et frimærke. Men har du en mobil? Ja. Ja, lige præcis. Og har du en mobil, så har du også et frimærke. Du vælger, hvor brevet skal hen ind i mobilporto-appen. Så får du 12 tal og bogstaver sendt til dig, som du skriver der, hvor frimærket skal sidde. Og så er du faktisk klar til at sende dit brev. Det er jo ikke et frimærke. Nej, det er min finger. Hej. Goddag, og velkommen til min kanal om pakker og andet post. I dag der skal vi snakke om, hvordan man modtager en pakke, når man ikke er hjemme. What? Modtage en pakke, når man ikke er hjemme?